Det er også dejligt at være hjemme fra ferien. Jeg tror, vi har været på 10 ugers lang sommerferie. Først cyklede vi fra Skagen til grænsen. Fantastisk tur. Og så var vi i vores campingvogn sådan i Solveje afsted i en 4 uger rundt i Danmark. Vi har virkelig nydt den her sommer, og virkelig nydt det der med, at normalt har jeg måske 2 uger sommerferie, men i år har jeg haft, ja, hvad der nu lige passede min kone og mine børn. Så det har været en dejlig første sommer uden fodbolden på, som hvad kan man sige, hovedtemaet.